Så har mig og Thor lige fundet en bue her. Welcome to Cow City. Mosin. M4. CR75. FNX. Og Magnum. Nej, jeg er da ikke, særlig grådig. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der sker her. Der går et eller andet helt fuldstændig galt. Ja, jeg har lige skudt en, der kom ind i døren.